Vi har her en GeoGebra-fil, hvor der i forvejen ligger funktionen her, f af x er lige med kvadratroden af x, og så er der indsat to punkter på den, a og b, hvor at a er sat ind som x0, f af x0, og b er sat ind som x1, f af x1, og x0 og x1 vises heroppe på de to sliders. Og så er der så indsat en sekant igennem A og B, og tangenten for grafen igennem punktet A. Og sekanten er jo en linje defineret igennem ved hjælp af to punkter på grafen. Og derfor så kan man udregne, det er altså der vi har vores formel, at man kan udregne hældningen på en sekant ved hjælp af formlen. Sekanthældningen er lige med f af x1 minus f af x0 over x1 minus x0. Hvis vi regner det ud, så vil vi få det tal, der også står heroppe i linjens ligning, så lader det til at være cirka 0,2 lige nu, når de to punkter er i x lige mod 3 og x lige mod 10. Og det der så er interessant, det er, at når man så ændrer værdien for x1, og dermed flytter punktet b, så vil hældningen også ændre sig, ligesom man også kan udregne ved formlen, og man kan også se det, når man visuelt, når jeg flytter på punktet. Og når så punkterne går tættere og tættere på hinanden, eller det vil sige b går tættere og tættere på a, når jeg sætter x1 tættere og tættere på x0, så kommer hældningen for den her sekant tættere og tættere på tangenthældningen i punktet A. Og problemet er jo så, at og man kan se, at den går tættere på fra begge sider her. Problemet er jo så, at når den er i selve punktet, så får vi i formlen en nævner, som giver 0, og dermed kan vi ikke udregne et tal, og så kan vi ikke finde en sekant hældning for et enkelt punkt, fordi her i GeoGebra kan man se, at når den kun har et punkt, så kan den ikke definere en linje ud fra det. Men vi kan til gengæld se, at den netop går tættere og tættere på et enkelt tal her, og hvis vi kigger op herop, så kan vi se, at den er 0,3, og så når vi går tættere og tættere på, kommer den tættere på de 0,29, og herop starter den 0,27 og kommer igen tættere og tættere på de 0,29, som står hernede som tangenthældningen. Og tangenthældningen er netop defineret som grænseværdien for sekanthældningen, når i det her tilfælde x1 går mod x0. Altså teoretisk set en sekant, hvor de to punkter ligger oven i hinanden. Tangenthældningen er det samme som differentialkvotienten for den x-værdi her er x0 for den her graf. Igen fordi differentialkvotienten er defineret som ligesom tangenthældningen for det tal, som sekanthældningen kommer tættere og tættere på. Altså grænseværdien for sekanthældningen, når x1 går mod x0. Og det er i virkeligheden sådan, at det var sådan, vi startede vores differentialregningsforløb. Og så er det netop, at man kan
udregne grænseværdien ved at tage den her formel f af x minus f af x0 over x minus x0, og så omskrive den i de enkelte tilfælde, og dermed få en måde, hvorpå man kan udregne det, når x er lige med x0, hvilket så vil give tangenthældningen, altså differentialkvotienten for x0.